Framework det er baseret på SharePoint 2013, og det er Lundbecks Intranet, som bliver brugt i alle vores lande af vores 6.000 medarbejdere. Den nye Brainwave-løsning giver rigtig gode muligheder for at både arbejde globalt og lokalt, fordi at vi kan tilpasse for eksempel nyhederne til at være lokale nyheder, specifikt for de enkelte lande. Samtidig har vi også muligheden for at lave korporate nyheder, som bliver vist i alle lande. Fordelen ved SharePoint 2013 er, at det er en utrolig fleksibel platform, som specielt med den nye søgemotor giver rigtig gode muligheder for at tilpasse indhold specifikt til den enkelte bruger. Vi valgte Innofactor til at implementere Brainwave, fordi at vi følte, at det var et godt match ud fra vores forretningskrav. Vi mener, at de matchede den profil, vi søgte rigtig godt. Vi har udviklet løsningen i tæt samarbejde med Lundbeck efter agile udviklingsmetoder, hvilket gør, at Lundbeck har kunnet følge med i processen undervejs. Det er et paradigmeskift for Lundbeck, fordi at medarbejderne er vant til at klikke sig frem til indhold, og nu skal de søge alting frem. Til gengæld så finder de også relateret indhold, som de ellers ikke ville have fundet. Brainwave indeholder i virkeligheden al den form for information og funktionalitet, som er digital i Lundbeck. Så det er alt fra koncernnyheder, lokale nyheder, til informationer om marked- og produktnyheder, til samtaleværktøjer, som understøtter dialog mellem forskellige forretningsenheder. Vores filosofi og vision er i virkeligheden, at Brainwave det skal være indgangen til vores medarbejderes digitale arbejdsplads, og det synes vi er kommet rigtig godt i gang med.